Stop touching me without permission. Don't disobey. Answer to me. Said if you wanna play, follow. What did you do? What did you say? Or did you walk or did you run away? Where are you now? Where have you been? Did you go alone or did you bring a friend? I need to know, 'cause I know you're smiling. God aften og velkommen til Big Brother 47. Deltagerne er nu ankommet til huset og vil præsentere dem selv. Ja, jeg hedder så Hansi, og i min fritid, eller som job, så klipper jeg hår. Og det er simpelthen, I love it, fordi det er bare så skønt at stå der med alt det der kraftige mandehår, og bare mærke det mellem fingrene, og det er bare wonderful. Så har jeg en skøn kæreste, som hedder Jonas Hansen, og han er simpelthen bare, han er skatten. Han er simpelthen bare den bedste. Jeg hedder Dorit. Jeg er her, fordi at min psykoterapeut synes, jeg skulle søge nye udfordringer. Det er meget hårdt for mig, det her. Det der med at spille skak, det er lige mig. Okay, stop. Boring. Jeg hedder Jasmin, men I kan bare kalde mig Jasmin. I min fritid, der elsker jeg at købe tøj, specielt for alle min fars penge. Jeg har sådan en lille hund, der hedder Gucci, som jeg desværre ikke måtte have med i det her program, hvilket jeg er så pissed over. Man, jeg har Mohammed, og jeg har lige været i fængsel, hvor det var sådan en domsmand, han spørger så smart i byen, så skulle jeg lige slå om noget. Og jeg er her, det er Big Brother, for det er, jeg vil starte et nyt liv med alle de penge der. Ja, jeg hedder Karen, men mine venner kalder mig for soldans. I min fritid, der kan jeg godt lide at komme lidt ned i naturen og videre at være sammen med mine dyr og Hej Dorit. Du er nu kommet til boksen i dag, efter du har været i huset i 14 dage. Hvad er der galt? Ja, jeg er sgu lidt utilfreds. Jeg har stadig ikke nogen, der gider spille skak med mig. Og maden, det er også bare lort. Jeg troede faktisk, der ikke var Robinson, jeg havde meldt mig til. Tomaterne, som jeg ellers elsker, det er bare noget. Kål. Ja. Fuck! Det koster det skide. Er du klar igen, Dorit? Ja, det tror jeg. Nå, hvor kom I fra? Fuck, nu skal jeg kraftedeme skide igen. Hej og velkommen til boksen. Du har nu været i huset i 14 dage. Hvorfor er du kommet til boksen? Jo, fordi jeg synes, mildest talt, at alle dem, der er i det her Big Brother, er totalt retards. Virkelig, de er overhovedet ikke på niveau med mig. Altså, det er tager 1 og tager 2, og det er så forfærdeligt at bruge sammen med dem. Specielt hende der Dorit der. Hver gang hun har været på toilettet, så stinker der bare i hele huset i 3 timer efter. Det er så klammer. Goddag og velkommen til boksen efter 14 dage i huset. Hvordan synes du så, det går? Altså, det har jo simpelthen været sådan lige fra day one af, ikke? Så bare ham der Mohammed, ikke? Jeg har jo altid haft sådan lidt godt øje til ham, og jeg synes bare, han er helt vildt fræk. Hører Jonas det her? Nå,
Men det er også, altså, fordi jeg ikke har prøvet noget mere endnu, det er fordi, jeg har sådan lidt mistanke om, at han måske stjæler. Og jeg er ikke helt, fordi min Gucci-taske og min Dolce Gabbana parfume og alt, det er bare væk. Og jeg ved bare ikke, hvor det er. Men jeg tror måske, at det er ham, der har stjålet det, men jeg er ikke helt sikker. Men uanset hvad, så ham i badet her den anden dag. Nå, hvor han er fræk. I love. Goddag og velkommen til Boksen. Du har da været i huset i 14 dage. Hvordan synes du, det går? Wallah Billah, eller siden første dag, jeg synes, de hader mig. Jeg tror, det er bare fordi, jeg er sort, mand. Jeg ved ikke hvorfor. Okay. Der går rygter om, at du stjæler i huset. Det er bare noget, de siger, fordi jeg er sort. Men hvad er så det, du har under dit hjerte? Du snakker om, det er noget lort, mand. Du lyver. Ja, okay. Men hvordan har du det ellers med de andre deltagere? Og jeg synes egentlig, jeg er dårligt der. Hun er bare så klam. Så jeg overbevist, jeg har min 9 mm med, jeg har skudt hende, mand. Hun er så ulækker. Det er klamt, mand. Og så en der snomme, hun er så lækker og dejlig, mand. Jeg er bare lidt så voldtaget. Ja, goddag og velkommen til Boksen. Du har nu været her i 14 dage. Hvordan synes du, det går? Dansende sol. Hey, kan I høre det? Egner kalder. Deltagerne har nu været 30 dage i huset, og det er tid til dagens udfordring, som er sandhedens time. De har hver især fået lov til at stille anonyme spørgsmål til hinanden, og spørgsmål nummer 1 går til Hansi. Hansi, har du nogensinde tænkt på Mohammed nøgen? Altså nu synes jeg jo, han er utrolig fræk, ikke? Og jeg har jo også stået og stukket ham over badet et par gange, fordi han simpelthen er så fræk og eksotisk. Og han er jo simpelthen bare gudeskøn. Jeg kan godt lide mørke fyre. Og det er jo simpelthen bare helt fantastisk, fordi han er jo bare super dejlig. And I love him. I love him. Wallah Billah, forstår du ikke, mand? Man kan ikke kysse mand, jeg ikke kysse, Skal jeg skyde, Ja, og så er Alves med igen. Spørgsmål nummer 2, det er til Mohammed. Mohammed, har du nogensinde stjålet inde i huset? Hvad snakker du om, mand? Jeg må ikke stjæle. Det er mod min tro. Ej, jeg har. Spørgsmål nummer 3 er til Dansende Sol. Dansende Sol, er der egentlig nogen her i huset, som du ikke kan lide? Nej, jeg synes bare, det er så god karma henne. Det er bare, at vi kunne bruge nogle oldelsespinde. Det næste spørgsmål er til Dorit. Dorit, er det rigtigt, at du har tarmproblemer? Fandme irriterende folk ikke gider spille skak herinde. Sus med dårligt. Altså, hallo, er det snart mig, eller hvad? Ja. Det sidste spørgsmål er til Jasmin. Jasmin, har du nogensinde gået i byen uden trusser? Jo. Var det det? Hej Dorit og velkommen igen til Boksen. Hvordan synes du, at sandhedens time gik i dag? Ja, det gik sgu ikke skide godt. Jeg havde sgu hoppet på et svar om, hvorfor de ikke rigtig gider spille skak med mig. De skulle nok bare pisse misundelige på, hvor god jeg er. Og ja, jeg har tarmproblemer. Altså jeg forstår bare simpelthen ikke, hvorfor han flipper så meget ud. Altså det er jo, jeg må da gerne kigge på hans lækre nums, hvis jeg ved det, når han står derinde i badet. Og vandet, der løber ned over hans spændstige krop. Det synes jeg virkelig er frækt. Men ej, jeg håber ikke Jonas bliver jaloux. Men jeg er altså også bare misundelig på hende, Jasmin, fordi det er, at hun har fået hans kærlighed. Fordi han fortjener hun ligesom ikke, når han er så lækker, som han er. Tor! Jeg smitter bøssen. Altså, vi ved jo godt alle sammen, at det er mig, der vinder alt det her. For jeg er jo 10 gange lækkere end alle de andre, det kan vi jo alle sammen se. Og jeg ved jo også godt, at de alle sammen ligger og græder sig selv i søvn, fordi at de er så jaloux på, hvordan jeg er, og hvordan jeg ser ud. Og hvad så? Hvor ser stjerner bedre end mig? Det kan være, at jeg ikke kan spille skak, eller klippe hår, eller er smuk.
Altså, kom du hjem i går, Seneca? Det kan jeg sgu ikke huske. Var det en god fest så? Ja.